Torsken er helt klart en af de fisk, som har haft allerstørst betydning i dansk madhistorie. Vi kender torsken i hvert fald helt tilbage til stenalderen, hvor i de køkkenmødinger, som er blevet udgravet fra den tid, der findes knoglerester efter torsken. Og torsken er en af de fisk, som er blevet fisket overalt i Danmark. Den kender man fra rigtig mange steder, men det er, som vi også kender det fra Kullern, altså langs den jyske vestkyst, og særligt i et bælte sådan op i den nordvestlige del af Jylland, og så rundt ved Skagen, at den har været fanget i meget, meget stor stil. Torsken er en af de fisk, som er blevet fanget på virkelig mange forskellige måder. Den blev fanget med garn og ruser og snorevod. Men et af de helt klassiske måder at fange torsken på, har været ved det, man kaldte bakkefiskeri, som har været en hel masse kroge på meget lange liner, hvor man er taget på havet i hold af måske 8 personer i både, hvor man så har sænket de her lange liner ned med alle de her kroge på. Så det har været det har krævet rigtig meget organisering, den her måde at fiske bakkefiskeri på. Og på de her kroge, der fisker man enten med orme, eller man brugte stykker af andre fisk, som man satte på krogene og så fangede torskene på. Med torsken, der har vi en af de mest klassiske tilberedninger, vi kender fra det historiske danske køkken, og det er klipfisken, den tørrede torsk. Den har været så klassisk, at det har været en fast bestanddel juleaften på julebordet, hvor man spiste klipfisk, og man fik risengrød. Så det har ligesom været helt inde i et af de mest centrale måltider, vi har haft på i det danske køkken, altså julemåltidet. Foruden klipfisken, så er det en meget velkendt måde, og som vi også kender i dag, er jo den kogte torsk, som også meget langt tilbage i tiden har været en af de hyppigste tilberedningsformer. Og i dag er det jo også stadigvæk nytårstorsk, for eksempel, er stadig et tidspunkt på året, hvor prisen på torsk går op, fordi at det er så eftertragtet, at man skal have sin torsk præcis til nytår.